Her ser vi Gokke, det er den store høne, og lille Oscar, det er kyllingen. Gokke har ligget på nogle roeæg, men der kom desværre kun én kylling ud af det, og den savner lidt søskende. Så nu vil jeg via en rugemaskine ruge nogle flere kyllinger ud, komme med tips og tricks i den forbindelse, og så håber vi, at lille Oscar kan få nogle søskende. Jeg vil prøve at lægge kyllingerne ind under Gokke, mens hun er skruk, og se om hun vil tage imod dem. Ellers så skal de have det, der hedder en kyllingemor. Det er en varmeplade, hvor kyllingerne kan kravle ind under og have det rigtig godt. Men lad os se lidt på selve rugemaskinen og tips og tricks i den forbindelse. Her har vi så rugemaskinen. Den er til 24 æg. Den fås fra 12 æg, 24 æg, 49 æg deroppe. Der findes mange forskellige rugemaskiner. Jeg har købt en, som der er gennemtestet, der har været på markedet siden 61. Det var 2 italienske brødre, der startede et firma. Og det her firma blev de så uenige om, og de har så lavet hver deres. Den ene, kan man se, den hedder et andet mærke, der er den mere blå i indpakningen. Den anden her, den er grøn. Men det skulle efter sigende være 2 brødre, som der så blev enige og lavede hver deres. Det ændrer dog ikke ved, at selve designet er godt. Du har et display heroppe og en motor hernede, der automatisk vender æggene. Og den øverste del, jamen, den holder varmen og centrifugerer med en vifte derinde, sådan at varmen den bliver fordelt rundt i hele maskinen, så æggene de får lige præcis det, de har behov for. Jeg vil nu pakke kassen her ud, så I kan se, hvordan den ser ud indeni. Hej, nu har jeg pakket kassen med rugemaskinen ud. Herover har vi låget, her har vi selve rugemaskinen, og rugemaskinen den har inde i en bakke med 24 æg, som kan tages ud, og som der kan dreje frem og tilbage med den her maskine. Man tager bakken ud bare ved at løfte den op, og herefter så har jeg valgt at skylle bakken af med rent vand, så den er helt ren, når jeg sætter den i. Hvis man vil gøre sådan en rugemaskine ren, må man ikke sterilisere den med kemikalier. Man må ikke bruge Rodalon og andre ting. Hvis du for eksempel ser på en Rodalonflaske, så ved du ikke engang, hvad der er i. Men det er skarpe kemikalier. Det kan komme ind i æggene, og det kan gøre, at man får enten deformerede kyllinger, eller der slet ikke kommer noget ud af dem. Bakken her sættes på plads igen. Man har en motor, som der her gør det, at den stille og roligt over 2 timer kører til den ene side, til den anden side med bakken med æg. Og for neden her, der sætter man vand på, men det viser jeg lidt senere. Herover der har jeg låget. Det er også til en selvstændig kontakt, hvor vi kan herinde i kigge ind til kyllingerne og se, at det ser godt ud undervejs. Og heroppe under, der sidder der altså en ventilator, som du snurrer rundt, og et varmelegeme, der går hele vejen rundt. Og det skaber så den her cirkulation af varme derinde ved kyllingerne. Den optimale temperatur at udruge kyllinger på, det ligger omkring de 37 grader og 37,8 grader. Og jeg vælger at sætte den her maskine på 37,8 grader. Det er anbefalet af mange andre, der anvender den her maskine, og det anvender vi selvfølgelig også her i den her udrugningsproces. Maskinen her, som sagt, at lige blevet skyllet lidt af med vand og tørret med et helt rent viskestykke, sådan at den er ren, hvis der nu skulle have været et eller andet, der kunne have været spildt på den i forbindelse med fabrikationen. Der er 2 stik, som der skal i, og dem sætter vi nu i kontakten og slår maskinen til. I forbindelse med at skulle slå maskinen til, kan jeg anbefale, at man tager en dobbeltkontakt, som man så kan sætte i stikkontakten, og derved sørge for, at både overdelen og underdelen den bliver slået korrekt til. Ind i stikkontaktlægget. Når man åbner den her, så skal stikkontakten være slukket, og sådan at ventilatoren ikke snurrer rundt, og den her med motor hernede heller ikke kører frem og tilbage med selve æggene. Når man så begynder at bruge den her maskine, nu tager jeg den i brug, så er det en rigtig god idé at teste den
Det vil sige, lade den snurre et par timer og se, at temperaturen kommer herop, og at den holder sig stabilt. At man kan høre, at ventilatoren den fungerer rigtigt. Og man kan også se, at æggene stille og roligt bevæger, eller æggebakkerne, der drejer den herinde i, de stille og roligt bevæger sig lidt rundt. Når der skal fyldes vand på maskinen, og hvordan det fungerer, så gør vi først det, at vi slukker for selve kontakten, tager låget af, tager lige den her inddelingsbakke op. Herover der bruger jeg så lunken vand fra hanen. Man anbefaler det mineraliseret vand, men jeg vælger nu altså den lidt lette løsning. Her hvor jeg bor, der er der højst lidt kalk i vandet. Men det er vigtigt, det er rent vand, og nede sydpå, der kan der ofte være meget klor i vandet eller andre kemikalier, og det er derfor, at man anbefaler, at det skal være demineraliseret vand. Hvis man kigger i selve maskinen her, så kan man se, at hernede der er der hvor påfyldningskanalen, og så kommer vandet simpelthen ind i selve maskinen her. Nu hælder vi på. Den bliver stille og roligt fyldt op. Det er det, man gør undervejs. Det er altså det, jeg kalder en ret smart detalje, at det bliver fordelt herover. Det står og damper op til æggene. Og den ene af de her to her, der er en, der er tom og en, der er fyldt. Kun den ene af dem skal være fyldt under selve udrugningen de første 18 dage. Herefter så tager man og fylder den anden også. Og der ligger man en plade i bunden, hvor man lægger æggene på. Det ser vi senere, når vi når dertil. Og så skal der fyldes vand i begge to, sådan at fugtigheden stiger, samtidig med at temperaturen den sænkes med 0,5 grad. Her kan du se ventilationshuller, som er i bunden af rugemaskinen. Det er meget vigtigt, at de her huller ikke bliver dækket til under udrugningen, fordi så kan du kvæle fostrene, da de ikke får noget ilt. Fra den anden side, nu har jeg jo tømt maskinen for vand, der kan man også se de her huller, hvor de er placeret. Og hvis man lægger et håndklæde henover, eller en isoleringskasse, flamingokasse, noget andet på, fordi man godt vil holde bedre på varmen, jamen så slår du simpelthen æggene ihjel. Så er det vigtigt, at man ikke gør det. Hernede i rugemaskinen, der kan man se den lille metalplade, som der sættes ind i de her æggebakker i rillen her, og får dem til at dreje stille og roligt frem og tilbage. Når bakken sættes på plads, ned i hakkene hele vejen rundt, så skal man selvfølgelig lige sikre sig, at den lige bliver presset godt ned, der hvor den mødes med motoren, sådan at motoren stille og roligt kan dreje alle de her æggebakker frem og tilbage. I den her maskine er der plads til 24 almindelige hønseæg, eller som man kan se, man kan også putte 4 vakkelæg ind i stedet for, hvis det er vakler, man ønsker at opdrætte. Med til rugemaskinen hører også denne plade, som man lægger på de sidste 3 dage af rugeperioden, det vil sige fra dag 18 til dag 21. Man lægger den i bunden, herefter der lægger man æggene ovenpå, og grund til at man gør det, det er fordi, at så vender kyllingen sig rigtigt inde i ægget, sådan at den kan hakke sig ud, og samtidig så skal de have lidt mere fugtighed. Det vil sige, at de sidste 3 dage, der kører æggeholderen ikke og vipper æggene frem og tilbage, men der bliver den her lagt i bunden. Jeg vil lige prøve at lægge den over i rugemaskinen, så man kan se, hvordan det ser ud. Rent praktisk vil det se sådan ud. Vi har selve rugemaskinen, hvor vi kan tage æggeholderen ud. Lidt forsigtigt, sådan. Placerer vi den her. Og så gør man det, man tager bakken. Man placerer den. De her 2, der går ned, det er for at holde for der, hvor vandet kommer ind, sådan at kyllingerne ikke skulle falde derned. Kyllingerne, specielt vakler, de er små og fluffy, og selvom en kylling virker meget sådan stor i det,
Så hvis man ser sådan en, der er våd, så vil man se, at det er jo ikke andet end en skin og ben, og den er meget, meget tynd, og det kan nemt falde ned i selv et lille vandhul som det her og drukne, og det skal vi selvfølgelig undgå. Her der kommer æggene så til at ligge de sidste 3 dage, og så bliver de rodet ud. Så som I kan se her i bryggersødt, så er temperaturen 23,5 grad. Så det er jo selvfølgelig helt optimalt at have sådan en maskine stående et sted, hvor det er mellem 20 og 25 grader. I det her tilfælde vælger jeg bryggersødt. Stil ikke rugemaskinen i et sted, hvor der er kemikalier i nærheden. I det her tilfælde, der har jeg forskellige kemikalier og malinger og andre ting ude på mit værksted. Så selvom mit værksted sikkert kunne være en rigtig god idé til at placere en rugemaskine på bordet, jamen så vil jeg absolut ikke anbefale, at man gør det. Netop på grund af, at der kan være kemikalier i luften, og der kan være for høje temperatursvingninger. Temperaturen skal ligge mellem 20 og 25 grader for at få det optimale resultat. Svinger temperaturen meget, og bliver rugemaskinen simpelthen for afkølet, jamen så kan du få kyllinger, der enten dør af det, eller får deforme fødder, eller andre misdannelser. Så den her plads, den er ikke til en rugemaskine. Der findes mange forskellige rugemaskiner, og man kan også bygge sin egen, hvis man er fingernem nok. Men er man en amatørhobbyavler, så anbefaler jeg, at man køber en god kvalitetsrugemaskine, undersøger lidt på nettet, hvad man kan bruge, og hvad der passer til ens budget, og så finder man den helt rigtige. Man kan også som et alternativ leje en rugemaskine. Det har jeg både set i Gul og Gratis og Den Blå Avis og hos private, at de lejer en rugemaskine. Men så er det altså meget vigtigt, at man sørger for, at selve rugemaskinen indeni er steriliseret rigtigt, så man ikke får sygdom på de æg, som man skal ruge ud. Og hvis man endelig skal sterilisere inde i sådan en maskine, kan man muligvis anvende noget Brindoilde, en 3% opløsning, eller bare rent vand og et helt rent viskestykke, og sørge for at få den vasket rigtig, rigtig grundigt, så det bliver helt rent derinde. Maskinen skal nu stå, når den kommer op på de her 37,8 grader, som den gerne skulle nå op på et tidspunkt. Nu står den så på indikatoren. Her kan vi se, hvor varmt det reelt set er derinde. Så den får lige lov til at stå i 2 timer, og så kommer rugeæggene i. Rugeæggene skal ind i maskinen, mens den er oppe på temperaturen. Det svarer lidt til, at hønen den ligger så oven på æggene, og så begynder rugeprocessen. Så man kommer ikke rugeæggene ind først, og så stille og roligt lader temperaturen stige. Nej, men lad simpelthen rugeæggene komme ind, når maskinen er varm, og så tænder man for den igen, og så hælder man stille og roligt et vand på, lunken vand, og lader maskinen stå og arbejde her de næste 18 dage, så uforstyrret som muligt, mens man selvfølgelig kontrollerer hele tiden, at der er nok vand på. Det skal man i hvert fald gøre en gang i døgnet. Det sikrer, at man har en optimal luftfugtighed derinde. Lad os se på rugeæggene. Her har vi så rugeæggene. Rugeæggene herovre, det er Araucana-rugeæg. De er sådan lidt mintgrønne eller lyseturkis i farven. Her har vi et noget større et. Det er fra en grynlægger. Det er den samme. Det er en hybrid. Herover har vi et andet et. Det er faktisk en hybrid af en Araucana og en maran, som der ligger de mørke æg. Så hvis hanen er en maran, og moren det er en Araucana eller en grynlægger, så kan man få de her, der hedder olivengrønne æg, eller rettere sagt en olivenlægger. Og på den måde kan man få påskeæg i sit køleskab året rundt. Så man kan se her, på nogle af æggene, så er der noget møg. Og det her hønsemøg, det skal selvfølgelig fjernes. Det gør man enten med en skarp kniv, eller en stanley-kniv, eller noget andet, hvor man ligesom får det her krattet af. Men man må endelig ikke vaske ægget med vand. Ægget har i forvejen sådan en beskyttende hinde omkring sig fra naturens side. Og det man kan gøre, det er, at man kan fjerne det værste skidt, og så lægges æggene ind i rugemaskinen. Hvis man ønsker at sterilisere æggene med f.eks. 3% Brindoilde og vaske dem af og sterilisere dem og den slags, jamen så skal man være en professionel avler. Den her video, det er for hobbyavl, og man skal vide, hvad man gør, hvis man først begynder at bruge kemikalier på æggene.
Man skal huske, at kemikalier det kan jo også forårsage, at kemikalierne går ind i ægget, og i værste tilfælde slår fosteret ihjel inde i ægget. Så skal roæggene klargøres til at kunne komme i rugemaskinen. Som I kan se på nogle af roæggene, så har de en del skidt på sig. Og det her skidt, det skal selvfølgelig fjernes. Man kan gøre det med en negl, eller man kan måske kratte det lidt af. Men jeg anbefaler, at man ikke vasker roæggene. Herefter skal roæggene ind i inkubatoren eller rugemaskinen, og der skal den være ved en temperatur, der hedder 37,8 grader. Det er den, jeg anvender i den maskine, jeg bruger. Som I kan se, er jeg i gang med at rengøre æggene. Jeg bruger her en fiberklud, som jeg tør ægget af med. Og det er vigtigt, at ægget ikke bliver vasket, sådan at den naturlige hinde, der sidder på den, som den har fået i forbindelse med æglægningen, den bevarer så intakt som muligt. Dermed undgår man, at der kommer bakterier ind i ægget. Støv og skidt tør suges lige op her i fiberkluden, uden at det går ud over selve membranen, der sidder på ægget. Det var det meget skidt, jeg fik skrabet af æggene, og det kan jeg nu skylle ud, og så kan jeg rengøre vasken. Nu er æggene rengjort og er klar til at komme i rugemaskinen. Det er vigtigt, at de kommer i rugemaskinen ved en temperatur på 37,8 grader, som jeg har sat rugemaskinen til. Når æggene her de lægges ind i rugemaskinen, så er det vigtigt, at de har spidsen nedad. Det vil sige, at den spidse ende skal vende ned, og den brede ende det er den, der skal være for oven på æggene. Ellers så udvikler fosterne sig ikke rigtigt. Det er også vigtigt, at man bruger nye æg, der ikke er over en uge gammel. De her æg, når de kommer hjem, hvis de er kølige eller afkølet, så er det vigtigt, at de lige hviler lidt et par timer, sådan at de opnår stuetemperatur. Nogle siger også, at de ligesom skal falde til ro derinde. Det vil sige, at man skal ikke lade dem ligge i et halvt døgn, fordi det er vigtigere at få gang i selve processen, sådan at alle de her æg de bliver udruget. Selve rugemaskinen den skal være dejlig varm, så den ikke svinger op og ned. Æggene, ja, de skal vendes 3 gange om dagen, hvis man ikke har en rugemaskine, der gør det automatisk. Men har man en som den her, jamen, så vender den selv æggene en halv omgang frem og tilbage hver anden time. Fugtigheden inde i maskinen, når man tilsætter vand, vil være på omkring en 40-50%. Og imens de ligger derinde, de her æg, jamen, så svinder der simpelthen op imod 13-16% af vægten af ægget, som fordamper, og derfor får den vand i begge sider af rugemaskinen de sidste 3 dage, mens æggene lægges ned, og kyllingerne skal komme ud, sådan at de ikke dør af tørst. Så har rugemaskinen fået den optimale temperatur på 37,8 grader, og jeg er klar til at lægge æggene i. Det første jeg gør er selvfølgelig at slukke for maskinen. Så tager vi låget af. Og så kommer æggene i med spidserne nedad. Nu er æggene lagt i rugemaskinen med spidserne nedad, og det kan ofte være meget svært at vurdere, hvor er spidsen henne på et æg. Jeg har et typisk æg her. Er det den her side, der er den spidse side, eller er det den her side, der er den spidse side? Umiddelbart kan jeg se, at den virker en anelse mørkere og mere plettet på den her side end i bunden, og så antager jeg, at det er den mørke side her, som der er den øverste og den brede, og den her nedenunder, der er den spidse side. Lad os skynde os få låget på og tænde for maskinen igen.
Som man kan se, så er temperaturen nået at falde til 31 grader, men maskinen er varm i forvejen, så nu skulle den gerne hurtigt komme op i temperatur igen. Så er låget lagt på maskinen igen, og nu skal der bare tilsættes noget lunken vand, sådan at luftfugtigheden inde i maskinen kommer op på de 40-50%. Vandet bliver påfyldt her, men der bliver ikke påfyldt vand her før de sidste 3 dage i udrulningsprocessen. Udrulningsprocessen er nu sat i gang, og hvis man kigger indenfor i selve maskinen, kan man holde øje med, hvordan æggene stille og roligt bliver vendt frem og tilbage. Nu er temperaturen nået 37,8 grader. Lad os lige tage et kig ind i maskinen. Her kan I se maranæggene. De er meget mørke, så hvis de skal gennemlyses, så skal det først ske om 14 dage, hvor man kan se tydeligt, om der er udviklet sig et foster ind i det, eller det bare er blomme og hvide. Hver eneste dag skal du huske, at du skal tjekke for, om der er vand nok i beholderen hernede, og når du kan se, at der er et fint vandspejl i den, som der er nu, så betyder den, at den er fyldt med vand, og at luftfugtigheden derfor holdes på det rigtige niveau. Indenfor i maskinen bliver vandet fordelt, således at den sammen med ventilatoren og det øvrige system kan opholde en luftfugtighed på omkring 40-50%. På nær løbende opfyldning af vand, lader vi nu rugemaskinen stå og passe sig selv de næste 14 dage. Som du kan se, er temperaturen bag rugemaskinen 27 grader. Den optimale temperatur omkring rugemaskinen bør være omkring 20-25 grader. Og vi ved først om 18 dage, om den her høje temperatur omkring rugemaskinen har haft nogen negativ effekt. Mens de her optagelser finder sted, har vi juli og august måned. Det er derfor varmt både udenfor og så også indenfor. Men vi får se. Nu er der gået de her 14 dage, og æggene skal gennemlyses. I den forbindelse har jeg faktisk lavet en maskine, så jeg kan gennemlyse æggene. Det her er altså ikke en flaske Glenfiddich, men halvdelen af kassen, som jeg har fodret med noget flamingo. Så har jeg sat en ring på fra noget VVS, altså en pakningsring i gummi, sådan at den slutter tæt til. Og inde i selve apparatet har jeg sat en 800 lumen 10 watts LED. Og grund til at jeg selvfølgelig vælger en LED, det er, at den ikke varmer sig op. Den kan selvfølgelig blive varm, når det er 10 watt, men ikke nok til, at æggene kan gå i stykker af det. På nettet er jeg sikker på, at man kan købe en masse maskiner, som man kan bruge til at lyse æg igennem. Nogle de bruger også deres mobiltelefon, og andre de køber professionelt udstyr. Jeg har valgt at lave en selv af en halv whiskykasse og en spot, der koster 60 kroner. Lad os hente æggene og få dem gennemlyst. Det er ikke sikkert, at alle æggene kan gennemlyses, da maranæg er meget svære at gennemlyse. Men forhåbentlig kan jeg få gennemlyst nogle af dem, og så kan vi få pillet nogle stykker fra, hvis der skulle være nogle af de 24 æg, som der ikke er noget som helst i. Men vi får se. Nu er der gået 14 dage, og vi skal have gennemlyst æggene. Jeg starter med for første gang i 14 dage at slukke for maskinen. Så tager jeg låget af, placerer her. Og så vælger jeg at tage 10 æg ud af gangen til gennemlysning.
bliver de her æg gennemlyst. Jeg gør det, at jeg sætter låget på igen. Og tænder for maskinen. Og nu bliver de her hurtigt sendt ud til gennemlysning. Nu er vi ude i værkstedet, og gennemlysningsapparatet er tændt, og så begynder vi at gennemlyse æggene. Vi starter med det store grønlæggeræg. Som man kan se her, er der en skygge for oven. Og det betyder, at det her æg, det er ikke befrugtet. Hvis man vender den lidt rundt, vil man også kunne se, at blommen her, den vil prøve at dreje rundt og komme op. Det er det mørke, vi ser her forneden. Vi prøver et maranæg. Der er i hvert fald et eller andet inde i det æg. Her kan man også se, at der foregår noget i ægget. Som man kan se her forneden, er der en hvid rande. Det er en luftboble. Og højere oppe i ægget er der noget mørkt. Og det vil simpelthen sige, at det er derinde kyllingen den er. Nu tager jeg endnu et af de mørke maranæg. Og som man kan se, så er det så mørkt, at man ikke kan gennemlyse det. Det er meget, meget svært at gennemlyse maranæg. De har både en tyk skal, går ofte for at være salmonellafri. Men her kan man igen se, at der er bestemt et eller andet, der sker inde i ægget. Man kan ikke se noget fra den anden vinkel rigtigt. Det jeg leder lidt efter, det er luftboblen. Men der sker noget i toppen af ægget. Maranæg er stort set praktisk talt nærmest umuligt at gennemlyse. Jeg bruger en 10 watts pære, som sagt, i pære i lampen. Men det eneste jeg ved, det er, at det her æg er der ingenting i. De resterende æg, ja, på nær det her, som jeg tager fra, de kommer tilbage i rugemaskinen. Nu kommer æggene på plads igen. Og det, der er vigtigt at huske, det er jo, at man har spidsen nedad. Det der med at gennemlyse æggene efter 14 dage, og så lægge dem tilbage i maskinen, og så vender de forkert, kan desværre have negative konsekvenser og medføre, at der ikke kommer kyllinger ud af de æg. De skal have spidsen nedad. Så er æggen i bakken. Og det kan hurtigt den her på igen. Tænder for maskinen. Så har vi Aukana-æggene. Og nu skal de ud og gennemlyses. Så er vi ude på værkstedet igen. Og vi er klar til at gennemlyse Aukana-æg. Og her kan vi se noget. Her kan vi tydeligt se, at der er en blomme, der bare kører rundt i ægget. Og med andre ord, det her æg, de er ikke befrugtet. De andre æg, som jeg har prøvet, der var mørke i det. Der er desværre også en blomme her. Så det er heller ikke befrugtet. Prøv lige det næste. Desværre også en blomme her. Så ja. Det jeg kigger efter, det er om det skulle være en luft. Boble også. De er ikke befrugtet. Og det er desværre et kendetegn med mange Aukana-æg. Se, det her det er helt mørkt indeni. Så jeg antager simpelthen, der må være noget inde i det her æg. Det kommer tilbage igen.
Det her er også fuldstændig mørkt indeni. Som sagt, der var 3 æg her. Og jeg kan tydeligt se her. Her er der ingenting i. Og i modsætning til det, jamen der kan vi tage, hvad var det for et æg? Det var vist det her. Nej. Var det det første her? Ja. Der kan vi se det her æg. Hvor der helt klart sker noget ind i det. I forbindelse med gennemlysningen. Ingenting. Blomme. Og blomme. Godt. Så er æggene gennemlyst. Nu lægger jeg de her æg på plads efter gennemlysningen, og det næste jeg gør, det vil være, når der er 3 dage tilbage af udrugningsprocessen, hvor æggene de vil blive lagt ned på en bakke, og der vil blive tilsat ekstra vand i forbindelse med slutudrugningen. Men vi er nu gået fra 24 æg til 20 æg. Nu er der gået 18 dage, og æggene skal ikke længere ligge og vibe frem og tilbage inde i rugemaskinen, men de skal ned og ligge på en bakke, hvor de skal være de sidste par dage. Og så skal vi have lagt æggene op på denne bakke. Husk, at du skal vaske fingre før, at du rører ved æggene og begynder at tage dem op. Og det er vigtigt, at du igen sørger for, at æggene de ligger med spidsen nedad. Nu er de her æg forsigtigt taget ud og lagt godt i en bakke, så dem ligger herover. Jeg vil lige vise jer noget. I kunne godt huske den der whiskykasse, jeg havde før, med lampen i, der ikke kunne gennemlyse det hele. Nu har jeg gjort den bedre, og det betyder, at den er blevet kortere, men det er stadigvæk med noget flamingo indeni og en gummikant, og der har det så lykkedes mig at gennemlyse alle æggene, og så kunne jeg konstatere, at der var yderligere 4, der ikke var i orden. Så vi er gået fra 24 og ned til 16 æg. Så tager vi den her bakke op. Den sætter jeg herover. Så tager vi den her plade ned. Og de her 2, de skal dække for vandhullerne, så der ikke er en lille kylling, der falder ned i det, når de kommer ud. Og så gør vi det, at vi lægger æggene på, et efter et. Sådan. Så bliver de lagt godt op i bakken, hvor de så skal stå og ruge de sidste par dage. Så ligger æggene herinde, så er den godt fordelt lidt. Her hvor de skal ligge de sidste par dage. Der er nogen, de ligger af og til noget hø ned her også. Og jeg vælger simpelthen bare at lade æggene ligge i kassen sådan her og ruge ud. Man skal ikke skubbe for meget rundt med dem. Så. Og grunden til, at jeg godt vil have, at der er lidt afstand mellem æggene, det er fordi, at de får luftfugtighed. Og der skal gerne komme masser af luftfugtighed op imellem dem. Så tænder vi for rugemaskinen igen. Så skal vi tilsætte noget varmt vand. Jeg bruger det fra vandhanen. Skyller lige af en gang. Jeg ser, hvad temperaturen her den siger. Det gør ikke noget, den siger omkring 5-46 grader. Det er ikke afgørende, om det er for varmt på den måde, at det er over de 38 grader, fordi når jeg nu hælder det ind oven i det vand, der er der i forvejen, plus der nede i bunden, så vil det hurtigt blive afkølet til ned under 37 grader. At temperaturen her, den skal rent faktisk ændres med en halv grad til 37,3 grader. Det gør vi så til at trykke minus her. Sådan der. 37,3. Og så skal æggene bare have lov til at ligge herinde i rugemaskinen. Og klikke ud.
Nu er der gået 22 dage siden jeg lagde æggene i maskinen, og tidligere der udtrykte jeg bekymring for, at der i rummet var lidt over 25 grader. Men som I kan se, så hele dagen i går, jeg vil lige sige, at tallene her, de står fuldstændig stabilt på maskinen. De flimrer ikke, det er kun på videooptagelsen, der gør det. Men i går, der begyndte der at komme liv ind i maskinen. Og som man måske kan se herinde, så er den fyldt med små kyllinger. Jeg gjorde det i går aftes, at jeg tog lidt af skallerne ud, og der var stadigvæk et æg, der ikke var rodet ud. Nu gør jeg det, at jeg slukker fra maskinen. Tidligere, da jeg slukkede for maskinen og lagde den ned på bakken, der glemte jeg faktisk at slukke for maskinen hernede under, der kørte frem og tilbage. Og der er ingen grund til, at den bruger strøm. Men lad os se ind til kyllingerne, og hvordan de har det. Det er så resultatet efter 21 dage, i dag 22 dage. Der er et enkelt æg her, der er i alt kommet 15 kyllinger ud af de 24 æg. Så det er en ren pæn succesrate. Af de æg, jeg gennemlyste, der var der noget i de 16 af dem, og der er indtil videre kommet 15 kyllinger. De her æg kan vi altid kigge på senere. Det, der skal ske nu, det er jo, at kyllingerne normalt plejer at komme direkte ned i en lille kyllingegård med en varmeplade, mad og drikkevarer. Men i dag, der er det begyndelsen af august, og det er 30 graders varme udenfor, så jeg har sat varmepladen udenfor sammen med deres mad og drikke, og lavet en lille kyllingegård til dem der, og der vil de så kunne komme ind under en varmeplade derude, og samtidig kunne gå lidt ud og spise lidt græs. Det vigtigste for kyllinger i begyndelsen er, at de får varme nok. De har sådan en blomme hernede på maven. Du kan lige låne dig, lille ven. Ja, her. Den her blomme her, og den giver dem altså mad nok til de næste dag eller to. Så det er ikke altafgørende, at de spiser en masse, men i hvert fald, at de får væske. De er dehydreret, når de kommer ud af æggene. Så det, der sker nu, det er, at jeg bærer kyllingerne udenfor, og så kan vi se, hvordan de trives, når de bliver sat fri. Her har vi så det, man kalder en kyllingemoder, eller en hønsemor. Det er en varmeplade. Jeg har lagt noget halm i bunden, der hedder fresh bed til høns. Og ovenpå, der har jeg sat en lille plade, hvor jeg normalt plejer at lægge noget savsmule. Det kan man nemlig bruge. Når kyllingerne bliver større, så vil de gerne kravle derop. Og så pøller de, og i stedet for at de pøller på varmepladen, så kan de pølle i savsmulen og hygge sig deroppe også. Den er sat i en lille kasse, så der er en lille smule vindfang omkring den. Ellers har vi kyllingerne. Lidt mad og drikke, og så har jeg sat dem ved siden af hønsegården. Vi kan se Gokke og kyllingen, de går rundt og hygger sig derinde et sted. Og så bliver de stille og roligt vendet til hinanden. Men lad os nu få kyllingerne sluppet fri, sådan at så. Jo, vi vil gerne ud. Så små venner. I kan godt lide at sidde der på varmepladen. Løfter vi lige dig herhen. Så tager vi lige rugemaskinen væk en gang. Så har vi alle kyllingerne her. Og så stille og roligt ind under varmepladen med jer. Ja. Så ved I, at der er varme derinde. Det, der jo typisk sker med kyllinger, det er, og hvis de vil have noget at drikke, så er der et godt lille tricks. Her har vi lidt vand. Det er lige at stikke næbet ned sådan der. Ja, så ved den, at det kan den drikke. Ind under varmepladen med dem.
Ja, der er dejligt lun derinde. Som sagt er varme det vigtigste for kyllinger her i de første par dage. Selvom det er cirka 30 grader her udenfor allerede. I må huske, at nogle af kyllingerne her, de er jo ved at være en dag gamle. Ja. Ja. Så skal jeg lære den at... Skal du have lidt mad? Ja, skal du have lidt mad? Nå, så kom der i hvert fald foder ud til dem over det hele. Fra deres foderautomat. Det er hvad der kan ske. Sådan. Så kan de gå og hakke lidt i det. Og her ved siden af, der har de deres vand. Se, de ved godt, at de skal derind under at varme sig. Det lærer de hurtigt, og kyllingerne plejer at følge hinanden og se, hvad de hver især gør. Stille og roligt, så vil jeg gøre det, at jeg tager en kylling hen, både til maden og til vandet. Og så lærer jeg dem at spise af maden. Buk, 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 buk. Buk, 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 buk. Buk, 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 buk. Buk, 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 buk. Buk, buk, buk. Buk, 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 buk. Ja. Man må ikke sætte kyllinger ud, uden de har en varmeplade, de kan gå ind under og lune sig, ligesom de har en hønsemor, hvor de også vil kunne lune sig under. Så kan vi se kyllingerne lidt på udflugt. Det er sjovt, så kan de faktisk godt lide at ligge bag det skyggen i træet. Det kan i hvert fald tyde på, at de har det varmt nok, siden de ikke vælger solen eller varmepladen. Så er der ikke andet for end at lægge lidt mad om til dem her. Lidt mad. Ja. Pip, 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 pip. Buk, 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 buk. Buk, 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 buk. Buk, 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 buk. Buk, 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 buk. Buk, buk, buk. Ja, det er godt. Det er kyllingestarter. Økologisk kyllingestarter, man bruger som foder. Det er noget, de små kyllinger elsker. Så er der mere herovre, og så har de vand. Og der er det vigtigt, at det er en vandskål, der er lavet sådan, at de kan falde i den og blive plaskvåde.
Hvis kyllingerne de piper højlydt, så er det fordi de er utilfredse med et eller andet. Altså man kan se her, så kan de åbenbart kravle igennem hønsetråden. Så man skal lige have et vågent øje på dem. Her har vi så lille Oscar, som der i løbet af de sidste 22 dage er blevet en pæn håndfuld. Og så har vi kyllingerne. Og vi kan jo se, om de kan trives sammen. Nu får lille Oscar nogle søskende. Og hvis man begynder at hakke på dem, så vil jeg selvfølgelig fjerne den fra dem. Men Oscar er jo stadigvæk en kylling, så den er bare mest interesseret i lidt mad. Og jeg har simpelthen gjort det, at jeg har lagt lidt majs hen ved kyllingefodret. Og så begynder hun at stå og hakke i det. Og når de andre kyllinger der ser, at der er en, der står og hakker i majsen, jamen så, eller i kyllingefodret, så begynder den også at hakke. Nå. Hvad så? Har I lige et stand-off, I to små der? Skal I lige hilse på hinanden? Bok, bok, bok. Så. Se, så hakker den i maden der. Bok, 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 bok. Ja. Så tror den lille kylling, at majsene det er det, den skal spise. Så fik Oscar sine små søskende, så nu er det ikke en kylling, der er alene mere. Kyllingerne nu er 2 dage gamle. Og som man kan se, så går den jo de er rigtig fint i spænd med deres storebror. Som forhåbentlig også lærer dem nogle små ting om, hvordan det er ved at kylling skrave i jorden. Hvad er det, der kan spises? Det her det er nogle fint hakket majs. Det er noget af det bedste kyllingfoder, man kan give dem, og det skal være friske majs. Eller dåsemajs. Nu skal vi lave den såkaldte æggetest. Som I kan se her, der har jeg noget lunken vand. Her har jeg det æg, som det umiddelbart ser ud til, at der ikke er noget liv i. Det man gør, det er, at man lægger ægget herinde i vandet. Og så ser man simpelthen, om der er en kylling inde i den, der bevæger sig rundt. Hvis der er det, så vil ægget vibrere og hoppe op og ned. Men som man kan se her, så er der ikke noget liv i ægget. Ja, man kunne se det meget hurtigt. Kyllingen derinde, den vil stille og roligt vende sig, bevæge sig, prøve at komme ud. Det er helt stille. Det eneste rystelser, der er, det er mig, der ryster lidt med kameraet. Der var så med andre ord ikke noget i det her æg. Men det betyder jo ikke, at jeg ved gennemlysning ikke så, at der var en lille kylling inde i ægget. Og lad os da prøve at se, hvad der vil have været i det. Som I kan se, så var der faktisk en stort set fuldstændig færdigudviklet lille kylling.
som simpelthen aldrig nogensinde nåede at komme ud af ægget. Her har vi hovedet. Og desværre ja, den er fuldstændig død og fast, og vi kan se blommen her i maven. Den var lige ved at trække sig sammen, så det skete simpelthen et par dage før, at den skulle have været ud af ægget. Så det her, det kunne sagtens have været på dag 18-19 stykker, at den så er gået til, desværre. Men det er det, der kan ske. Så 15 kyllinger kan man glæde sig over, er i live. En døde, fordi den ikke kom ud af ægget. Og så var der 8 æg, hvor der ikke var noget som helst i. Nu er kyllingerne cirka 1,5 uge gammel. Bok, bok. Bok, bok, bok. Og de reagerer på gokkelyde. Og her går de sammen med Oscar, som er en rigtig god storebror for dem. I deres voliere, hvor de har nok plads til at boltre sig i. Og hønsehuset er delt lidt op, sådan at den store høne Gokke, som I faktisk kan se lige herovre. Kom her, Gokke. Den har sin egen afdeling, ellers hakker den desværre på kyllingerne. De har en varmeplade, de altid kan gå ind under. Og mad og drikke, både inde og ude. Men det kyllingerne bedst kan lide, det er faktisk deres mulighed for at kunne gå ind under hønsehuset, hvor der er strøelse, som de kan skrabe i. Taget kan løftes af, og det vil sige, at det kan også klodses op, så der er rigeligt med luft. Og nogle gode vinduespartier, så man kan kigge ind og se, hvad der sker i hønsehuset. Lige nu sker der ikke så meget, det er mere om aftenen, hvor der også skal sættes lys til. Bok, bok, bok. Alt i alt en rigtig god integration af både kyllinger og den store kylling, der er 6 uger ældre end de andre. Her har vi hønsehuset, hvor der er bygget en lille midlertidig voliere omkring selve hønsehuset. Lad os se til kyllingerne, hvordan de går og har det. Der er ikke rigtig nogen inde under selve varmeapparatet. Derimod så er de samlet ovenpå, hvor jeg har lavet en lille kasse som med lidt savsmuld og halm i, som de kan hygge sig i. Andre kyllinger sammen med Oscar nyder at sidde her på pinden. Og som man kan se, er de blevet 3 uger gamle. De er noget større end tidligere. Her har vi Blondie, eller Guldlok. Den havde faktisk en søskende, vi kaldte Guldlok, og den her Blondie fuldstændig mage til hinanden. Men den ene af dem blev desværre taget af en rovfugl. Hvorfor? Og det var grunden til, at vi fik det her fuglenet på huset. Man må da sige, at Oscar
I hvert fald har fået en masse søskende nu, som den har det rigtig godt sammen med. Herinde i hønsehuset kan du se, at kyllingerne kan gå ud herover. Der er en automatisk dørlum, som åbner og lukker. Der er også et hul, så de kan gå igennem. Og så har de deres eget voliere herude, hvor de kan gå ind. Det der hul, det er så lille, at den store gokke, der er heroppe, ikke kan komme igennem. Og den kan heller ikke komme ind i det her voliere, som vi har herude. Hvor der er en mindre indgang her, hvor kyllingerne og Oscar-kyllingen, hanekyllingen, sagtens kan komme ind. Men ikke den store voksne høne, som jo hakker lidt på kyllingerne. En god idé, hvis der er mad, det er at hejse det lidt op. Og her der har jeg valgt at sætte nogle majs op, som Gokke kan hakke på, sådan at hun hakker mindre på kyllingerne. Og det er en stor fornøjelse for en høne at hakke på de her majs. Og det samme er det også med vand. Sørg for, at vandet kommer op og hænge, sådan at kyllingerne ikke skraber en masse skidt op i det, eller vælter vandtruget. Så hæng det op, hvis det er muligt. Når den store høne er gået væk, er det kyllingernes tur til at hakke i majskolben. Det er derfor en god idé at have en majskolbe, som kyllingerne kan hakke i og lege med og få lidt mad fra. Nu er de små kyllinger blevet 3 uger gamle, og som I kan se, kommer de rigtig godt ud af det sammen med Oscar, som har fået en masse nye søskende. Gokke, Oscars mor, hun er efterhånden blevet træt af at skulle passe på Oscar, så hun er i baggrunden, hvor hun har sin egen lille indgang, der hun hakker lidt af kyllingerne. Men selve Oscar, som faktisk er en hanekylling, hakker ikke sine små søskende. Derimod, som I kan se, passer den på den. Og jeg har også lagt mærke til, at den som hanekylling gør det, at den siger, hvis der kommer fugle, der flyver hen over volieret og der, hvor kyllingerne går, sådan at de kan komme i skjul. Vi har haft en episode, der var oprindeligt 14 kyllinger, hvor vi mistede en på grund af, at der kom en rovfugl og spiste den. Så der er kommet et fuglenet hen over deres voliere, hvor de går og hygger sig til hverdag. Alt i alt er det min konklusion, at det er blevet en stor succes med at udruge en masse søskende til Oscar, som der ikke nu længere går alene, og som sikkert havde været ekstra meget alene, hvis når nu dens mor bliver træt af den og jager den, og den ikke har nogen at være sammen med. De andre kyllinger, nu er der ikke lige 13 heroppe, de er nede under varmepladen. For selvom de er 3 uger gamle, skal de stadigvæk have mulighed for at kunne få varme, hvis de har brug for det. Det var lidt om, hvordan man udruer kyllinger i en inkubator, en rugemaskine, hvordan den virker, og de erfaringer, man kan gøre sig i den forbindelse. Jeg håber, du har lært noget, og at du selv får lyst til at springe ud i det og prøve at udruge dine egne kyllinger. Det er i hvert fald en stor og berigende oplevelse. Tak fordi du kiggede med.